Velkommen til Teaterøen. Jeg hedder Hanne Siboni, og jeg har et firma, der hedder Voice Color. Og jeg har et lokale på Teaterøen. Det er allerlængst ude på Refshaløen. Og det her lokale, det hedder Gabrielle's Gathering. Og det er sådan et eventyrligt lokale, hvor man gerne skulle få en masse eventyr, når man træder ind ad døren. Der er fyldt med lyde, og man kan også selv blive fyldt med sin egen lyde her. Så jeg arbejder med lyd på mange måder. Jeg synger, og jeg underviser i at synge. Og jeg laver lydhealing. Så den her gong, den er en hel verden i sig selv. Og den har faktisk rigtig mange toner, så mange, at jeg faktisk ikke ved egentlig, hvor mange der er. Men det er meget powerfult også at lave lyd til den og synge til den. Men lige nu kan jeg bare lige demonstrere nogle af de lyde, den har. Den har nemlig også nogle meget dybe lyde, som man skal være helt tæt på for at rigtig at høre og opfange. Sker lidt af hvert. Det er et rum, hvor der er rigtig mange lyde, og folk kan få oplevelser både med lyd inde fra sig selv, og med det lyd, som vi kan skabe med instrumenter eller med min stemme. Så her kan man få en oplevelse af, hvad lyd kan gøre ved en. Helt ind i sjælen og ja, ind i kroppen. Jeg har både folk, der kommer her og synger, som vil gerne arbejde med deres stemme. Og det er meget kropsligt og oplevelsesorienteret og sanseligt og virkelig noget med at komme ind i hele sin stemme. Som en kæmpe palet, hvor alle følelser og alle mulige stemninger og situationer kan indgå. Og lyd i sig selv kan også være en tilstand, som man kan gå ind i. Og der kan det nogle gange hjælpe med instrumenterne, at de er med til at bringe det rum til live omkring en, og at man kan hengive sig til sin egen lyd, så man faktisk kommer ud over begrænsninger, så som at jeg kan ikke synge, eller ja, jeg har aldrig lært at synge, jeg kan ikke udtrykke mig, eller jeg visker, jeg bliver nervøs, alle mulige ting, som folk, som kan begrænse en i at føle, at man kan udtrykke sig frit. Det piller vi helt fra hinanden her, fordi vi skaber et trygt rum. Man kan også få lyden aktiveret, vibrationen i den, ved at synge ind i den. Og det synes jeg er noget af det mest magiske, at man faktisk kan bare aktivere dens egen lyd. Så stemmen er bare ja, det mest ærlige og ægte og inderste, og også for mig oplever jeg, at det er det mest healende. Det er det mest, ja. Det er i hvert fald det for mig, der har bragt mig hjem på en måde, som ikke andet har i det her liv, føler jeg. Jeg føler, at jeg kommer hjem, når jeg laver lyd. Og det gør mig glad. Og det fantastiske er at gøre andre glade også ved det. Både ved at lave lyden, men også at få dem til at opleve lyden i sig selv. Selv at være skaber. Selv at opleve at være lyden og fylde sig med lyden. Og kunne være ubegrænset med lyden. Og virkelig hengive sig og komme nogle steder hen, som man aldrig havde forestillet sig. Og det oplever jeg, det sker så mange gange. Der er rigtig mange, der kommer ind her ad døren og oplever noget, som de slet ikke havde forestillet sig, de kunne. Og det er virkelig en gave at opleve. At være vidne til. Jamen, så har jeg også nogle syngeskåle, som man både kan spille på i rummet, og man kan også have dem på kroppen. Det kommer lidt an på størrelsen. Nogle af de har forskellige toner, og
Nogle er til at holde i hånden, og en har jeg stående her, som er større end de andre. Så her er en fuldmåneskål. Og den er støbt på en helt bestemt måde af 7 metaller op til fuldmåne. Og banket ud, så den er lavet med stor kærlighed. De er helt unikke, alle de her syngeskåle. Og den fandt jeg hos ham, jeg også har købt gommen af. Og jeg er så glad for den her skål. Og den har en meget dyb klang. Det er, at den får lov at klinge ud. Det er også en del af det, at den har en lang tone efter, som stadigvæk vibrerer i skålen. Og den skal ligesom have lov at klinge ud. Nu er vi lige blevet fyldt af lyd og har været inde i det lydunivers, og så og tillader det klinger ud over i stillheden. Det, jeg laver, det er blevet til en cocktail af alt muligt, jeg har med mig. Jeg har gået på sangkurser og teaterskole og efterhånden sammensat en masse ting. Jeg har sunget bulgarsk i mange år. Jeg har sunget cigøjnersange og alt sammen nogle ret utraditionelle og ekspressive udtryksformer, som er blevet til min egen cocktail, også efter jeg så blev latterinstruktør oveni. Så det har udviklet sig til en cocktail med lyd også. Efterhånden har jeg fået flere og flere instrumenter, og det er blevet til et helt lydunivers, som kan noget helt særligt. Stadigvæk så er det stemmen, der er kernen i det hele. Og så laver jeg simpelthen cocktails med alle de her ting på forskellige måder, som workshops, som forestillinger og som individuel undervisning.
Så er der de her wind chimes, vindklokker, som skaber så meget magi. Det er så vildt, at en så enkel lille ting kan være så magisk. Jeg kender ikke nogen, der ikke smelter, når de oplever dem. Den anden, det er sådan en, jeg købte i et plantecenter. Den her er fra Frankrig, og den her er fra et plantecenter. Den har ikke jo det samme akustiske rum. Den har nogle højere toner. Her er der jo simpelthen et akustisk rum. Og der er fire forskellige klangtyper af de her, som er de fire elementer. Vand og ild og jord og luft. Og jeg kan godt lide begge dele, fordi jeg kan godt lide også, at vi kommer op i de høje toner. Og det gør simpelthen også noget inde i hjernen. Altså de høje toner trænger også ind og stimulerer simpelthen hjerne, energien, hjernefrekvensen. Og der er en her, der er endnu højere og endnu finere. Så her er vi oppe i de allerhøjeste, fineste toner. Nu er det jo sådan, at farver også er en stor del af min verden. Og den gør noget. Den gør noget ved mig, og den gør noget ved mennesker. Når man har arbejdet med lyd, så kan det forstærke oplevelsen at putte farve på, eller putte ord på skrift, eller at male bagefter. Eller imens. Alt er muligt, men det er en hel verden også, som understøtter så på unik vis lyden. Og jeg oplever virkelig, når folk har været til en solo-session, eller når det er nogle af de grupper, jeg har, at så er det tit til slut, at vi sætter ord på, eller sætter farve på alt det, vi lige har været igennem. Og fordi det åbner så meget op, så kan det også blive meget ekspressivt og meget illustrerende for, hvad det er, der sker lige nu og her i det menneske. Og jeg er selv fuldstændig vild med farver, så det er ikke noget tilfælde, at mit firma hedder Voice Color, fordi der er noget med stemme og farver, og jeg føler også, at det at synge kan være ligesom at male et billede. At stemmen og lyden, det kan være farver, og det kan være stemninger, og det kan være farvelandskaber og lydlandskaber. Så det at forbinde farve og lyd, det har mange dimensioner, og der findes selvfølgelig alle mulige teorier omkring det, men jeg er meget oplevelsesmenneske, og arbejder med den impuls og den oplevelse, som vi har i nuet. Jamen, det er jo sådan, at der er en syngeskål her, som er noget helt særligt, fordi den er så stor, og den har nogle meget dybe toner, så der er noget ved den baslyd, der gør, at det går helt ind i kroppen, og man kan mærke den ud i hele rummet, og man kan også mærke den virkelig stærkt, når man kommer tæt på, og man alt efter, hvor man placerer sig i forhold til den.
så kan man høre mere eller mindre forskellige toner. Så den er her. Det er jo sådan, at vi, kroppen er lavet af rigtig meget vand, og vand i kroppen er faktisk med til at transmittere lyden, så frekvenserne fra lyden går ind i kroppen. Og det er det måden, at vi faktisk modtager lyden på. Det er noget af den måde, vi sanser lyden på gennem alle celler og ind i kroppen, at cellerne optager lyden faktisk, så vi kan gå ind og mærke, vi kan gå ind og transformere cellerne ved lyden. Lyden kan noget helt vildt, som jeg ikke kender andet, der kan. Og det kan den her altså også. Den kan mærkes ind i kroppen, og man kan nærmest blive fuldstændig fyldt af den her lyd. Så jeg tænker, det vil du sikkert gerne lige opleve. Men ligesom med lyd behøver der ikke at være ord på. Det kan også være, at farven taler for sig selv, eller lyden taler for sig selv. Så her er mit magiske skaberbord her, hvor alt muligt kan ske, og her kan folk også få lov at sidde. Hvis ikke det foregår nede på gulvet, det gør det tit, fordi jeg har yogamotter over hele gulvet. Og hvis folk kommer og synger, og så tager vi alle farverne og alle papirerne ud på gulvet og sidder der og maler. Og måske synger videre, eller laver lyde og putter. Jeg gør det til noget fysisk. Så jeg har en hel samling. Jeg kunne lave en hel udstilling af alle de tegninger, jeg har fra folk, der har været her. Så det er noget, jeg gerne vil også inkludere endnu mere, og arbejde videre med, hvordan de kan understøtte hinanden. Jeg lægger altid op til, at folk også bidrager, at de deltager med deres egen lyd, fordi der sker noget, når man aktiverer sin egen lyd. Og så når man smelter sammen en anden lyd, så fuldstændig, at man kan blive del af noget større. Og det, ja. Så det opfordrer jeg til, det behøver man ikke. Man kan fuldstændig bare lytte, opleve, mærke. For mig bliver der en ny dimension i at bidrage med sin egen stemme. Thank you.
Det her flygel, det har jeg fra min mor, som havde det fra sin mor. Og jeg er faktisk vokset op med det, og jeg har aldrig spillet ret meget på det. Jeg har begyndt at spille klaver og holdt op ret hurtigt igen, så jeg har ikke nogensinde følt mig som pianist. Men nu, hvor jeg har det, min mor er død for et par år siden, og jeg føler bare, det er sådan en gave at have det her lydinstrument i mit rum. Og specielt når klappen er oppe, så er det som om, at hele klangen den bliver så forstørret. Jeg elsker lyd, der smelter. Og det kan noget faktisk, med, når det er sammen med den her syngeskål. Så jeg oplever, at når folk kommer ind og mærker og oplever det, at de er blown away. Altså, og at det er mega powerfult, hvordan lyden den fuldstændig kan transformere alt og skifte ens dimension fra ens hverdagstanker til at være på rejse, til at overgive sig til noget, der er større end en selv. Og det er noget af den største gave ved at lave lyd, det er simpelthen at begive sig ind i en rejse, som opløser tiden. Jeg oplever, at det er som at opløse tiden at lave lyd. Og det her flygel, det har en helt særlig lyd. Nu har det også en pedal, og når man træder på pedalen, så kan man også faktisk ved at synge ned i det, også få et helt klangrum. Jeg har en sanggruppe, hvor der var nogle stykker, der stod, vi stod og sang rundt om det. Og det i sig selv er magisk, uden at spille på det, men bare det, at der pludselig er et klangrum at arbejde med. Lyd er jo i særdeleshed også afhængig af, hvad er det for et rum, og hvad er det for en klang, der er til stede. Og hvad er det for nogle toner eller overtoner, der træder frem. Og alt det her i mit lydunivers, det er jo fyldt med toner, overtoner og forskellige frekvenser, som også går ind på forskellige vis. På både det fysiske og det åndelige og spirituelle legeme. Og går ind og kan være med til at opløse blokeringer og lindre smerte og skabe glæde og frihed. Jeg har oplevet mange forskellige ting med det her, hvor folk er gået ud herfra, svævende på en lille sky, og føler sig født på ny. Så det er som om, at lyden i sig selv har nogle magiske gaver, og det er jo ikke nogen nyhed, at lyd, hvad lyd kan og hvad lyd er. Det er jo mega sundt at grine, og et latterkursus kan for nogen virke meget grænseoverskridende. Og for andre er det fuldstændig ligesom at springe ud på det dybe vand, og de gør det, de får grineflip lige med det samme. Så det kan også foregå på mange måder, fordi vi er så forskellige som mennesker, og lige så forskellige kan et latterkursus udfolde sig. Og samtidig så er der altså nogle ting, som jeg ved, der virker meget hurtigt. Og jeg har sådan forskellige måder og tricks, jeg giver folk til at grine. For eksempel, at man kan dø af grin på stedet, eller ja, der er alle mulige øvelser, som man meget nemt kan få grineflip af.
Så latteren er så sund, for den styrker faktisk vores immunforsvar, og vi skaber flere hvide blodlegemer, og vi skaber lykkestoffer i kroppen. Så latter er faktisk blevet videnskabeligt undersøgt i forhold til, at man kan lægge smertestillende fra sig i op til 2 timer ved at grine i 10 minutter. Så latter, den kan man fremkalde falsk, eller nogen de bruger også i en sjov film eller noget. Men faktisk et latterkursus, der griner man egentlig ikke af noget. Man aktiverer latteren med øvelser, men det er ikke fordi, at jeg står og siger vitser eller sådan noget. Jeg behøver ikke at være morsom på den måde. Jeg tror bare, jeg har efterhånden udviklet en smittende latter, og det kan nogle gange være nok. Så Når man har oplevet nogle af de ting, jeg laver, eller været igennem den her mysteriet om det gyldne æble, som den hedder, den forestilling, hvor man er deltagende, så synes jeg, det er synd, at man bare bliver sluppet ud igen og måske glemmer det. Jeg vil gerne tilbyde, at der er en mulighed for, at man kan blive holdt ved lige, holdt ved ilden med sine drømme og også med at grine, med at synge. Så jeg er ved at skabe et medlemsforum, hvor man kan melde sig ind og kan simpelthen være en del af noget, hvor det bliver en del af ens liv, at man griner og synger og får alle de fordele og alle de skønne vibrationer og også helbredende virkninger, som det har, både at grine og synge. Og det er også noget, jeg lige nu gerne vil gøre helt konkret med noget undervisning online. Så det er meget spændt på, hvordan det kommer til at udvikle sig. Og få folk til at grine. Det er nogle gange nogle øvelser, hvor vi bruger hele kroppen, vi strækker, og så kommer vi helt ned og bare... Så det kan boble meget hurtigt frem, hvis man begynder at aktivere latteren helt nede fra maven, ligesom at man forestiller sig. Så det er faktisk så nemt at begynde at grine, at man simpelthen bare gør det. Jeg har fået masser af inspiration, men den måde, jeg arbejder på, er noget, jeg selv har fundet frem til. En masse af det. Og det gør også, jeg tror ikke, der er andre, der arbejder på den måde med det, som jeg gør. Fordi jeg har sat det sammen på min helt egen måde, og efterhånden fundet ud af, hvad der virker og hvad der ikke virker. Og tillader en masse ting at ske. Så det er rigtig spændende. Det er en rejse, der aldrig slutter for mig. Fordi jeg hele tiden bruger det, der sker, til at bygge videre på det næste. Og det er super spændende at arbejde med. Så meget nærvær og improvisation, fordi det er virkelig meget det, jeg arbejder med. Mere og mere, jeg har sluppet rigtig meget, hvordan tingene skal være. Det er vigtigere, hvad der sker nu og her, og hvad der gerne vil ske. Hvad der bliver tilladt at ske. Ja, så livet er magisk. Livet er helt fantastisk. Tak.